Siden 50 Shades-bøgerne og den første film udkom, har det haft en markant indflydelse på danskernes nysgerrighed og lyst til at eksperimentere seksuelt. Jeg har talt med en række personer, og så har jeg kigget på trenden inden for sexlegetøj her i forbindelse med premieren på den nye film 50 Shades i mørket. Den nye 50 Shades-film i mørket, den har premiere her på torsdag. Er det en film, du tænker, du skal ind og se? Det ved jeg ikke rigtigt. Har du set den første? Ja. Og hvad tænker du sådan? Var det noget, der sådan kunne inspirere dig, eller var det bare en film? Altså, jeg tror bare, det var en film. Det var bare sådan... Jeg så den med en af mine veninder, det var meget hyggeligt. Skal du ind og se toeren? Nok ikke. Det tror jeg ikke. Det var. Så du er ikke blevet SM'er af at se 50 Shades of Grey? Ej, det kan jeg ikke sige. Nej. Hvis jeg siger 50 Shades of Grey, hvad siger du så? Så siger jeg lækker, kinky sex, et mørkt univers, hvor der er plads til at lege rigtig meget. Men det behøver jo ikke at være sådan dark. Det kan jo godt være, kan det ikke bare være sådan lidt nu træder vi en lille bit smule ud af boksen? Det kan vi nemlig også. Ja. This time, no rules, no punishments, and no more secrets. Ingen tvivl om, at alt det her legetøj sammen med filmen har inspireret begge veje rundt. Det vil sige, at folk, der har set filmen, de tænker, shit mand, der er legetøj, det skal vi lege med. Men folk, der leger med legetøj, de tænker også, at vi skal prøve filmen. Og så prøver man sådan lidt nogle ting sådan at inspirere hinanden. Når man har sådan en her i munden, man tager den ligesom op, og så sætter man den rundt om munden sådan. Ja, og så ind og bide. Jo. Man er jo virkelig begrænset i, hvad man kan bruge sin mund til, ikke? Det synes jeg da ikke er sjovt. Nej, men det er jo det, der er en del af legen. Man kan jo virkelig få meget leg ud. You're just gonna stand there gawking. Yes. Hele det her fænomen med 50 Shades, som jo er meget SM-præget, er det noget, du kunne lade dig inspirere af, for eksempel ved at se sådan en film? Fordi jeg er nysgerrig, så ja, måske. Ja, måske. Ja, det kunne godt være. For eksempel min mor, hun kunne lide den. Og mine søstre, de kunne også, faktisk. Det, der er sket med folks tanker omkring at lege mere derhjemme, det er, at det har bare åbnet op på en helt anden måde. Ja. Folk tør tale, i talsætte idéer og fantasier. Taler man med veninderne? Man taler med veninderne om det. Man taler med veninderne, man taler faktisk også med sin partner om det. Det gjorde man ikke bare for 5 år siden. Nej. Men nu taler man rent faktisk med sin partner om det. Baby, you got me. You got me. Hvad tænker du, når du ser sådan en pisk her? Jamen, så tænker jeg ridning. Ja. 50 Shades, den kommer jo, den næste film her om et par dage. Hvad er dine forventninger til filmen? Har du set den første? Måske læst bøgerne? Jeg er blevet tvunget til at se den første, lad mig sige det sådan. Jeg har ikke så store forventninger. Jeg kunne forestille mig, at det bliver en rigtig pigefilm igen. Ikke noget, som jeg måske har lyst til selv at se, men jeg kunne forestille mig, at jeg bliver tvunget til at se den igen. Når du nu siger tvunget, er det så noget, du også sådan er blevet inspireret af måske? Jeg tænker, du er blevet tvunget af din kæreste? Ja, det er min kæreste, men altså, man kan sige, om jeg bliver inspireret af det. Jo, man får der nogle idéer, men man får der nogle idéer, så det vil jeg sige ja til. Brandet generelt set gør, at henvender sig meget til nybegyndere, i hvert fald i forhold til SM. Og det synes jeg er rigtig fedt, men det er også meget fedt, at de også laver noget, der er sådan lige, der går sådan lidt mere til kanten. Ja. Nu kommer den nye 50 Shades-film jo på lærredet her om et par dage. Har du set nummer 1? Jeg så den for 2 dage siden. Ja, hvordan kan det være sådan lige for 2 dage siden? Fordi min søster inviterede mig ud for at se den i overmorgen til forpremiere. Og så skulle du lige have historien med. Ja. Hvad tænker du om historien? Jeg synes, det er en lidt mærkelig film, faktisk. Ja. Hvad er der mærkeligt? Jamen, det er måske sådan en film, jeg ikke bryder mig om at se med andre. Take him off.
nu, jeg har ikke læst toeren, så jeg ved faktisk ikke, hvad der sker. Har du? Ja, du har sikkert læst alle 3. Nej. Jeg siger ikke noget. Men kommer der noget der, tænker du, som gør, at folk de går videre? Ja, det gør der. Og bare det her med, at vi får historien videre, at vi møder de her 2 mennesker på et dybere plan, at man oplever, hvordan de trækker hinanden i de forskellige retninger. Ja. Det tror jeg kommer til at inspirere sindssygt.